Man går her og klistrer plakater og lister med stem på Poul Hansen og Skytte. Og tænker så, hvad kan det nytte? Det er ligesom, der mangler noget nyt og konkret. Det sidste års motto var, stem på Jens Otto, men det er så trist med det samme. Så jeg blev både fyr og så flamme, for før jeg gik hjemmefra, var underet sket. Jens Peter, Jens Peter, et stjerneskud mellem profeter. Den lille charmørsen, han letter på børsen og leger sin egen Sankt Peter. Hans glorie er ren som den nyfaldne sne. Det himmelske lys har han fået i tv. Han legede med krydsild og sad i sin spystil og dolkede folketingsmændene. Det virkede chokerende og spændende, hver gang han fik myrdet en mand med et stik. Se, dengang, der troede man jo, det var noget, han gjorde sådan for sjov og for håndører. Men det gjorde han ikke, for sådan gør kun små journalister, der mangler teknik. Jens Peter, Jens Peter, han søger til større gebeter. Han ved, der skal fame, en god del reklame, og godt med taktik og trompeter. Og hvem læser børsen og kendte Jens Peter? Nej, han lugtede til lunden og gik til tv. Og så blev det valgår med valgflæsk og valgblår. Og så sagde Jens Peter til konen, se nu er jeg så kendt af nationen. Så nu vil jeg have en politisk pension. Han gik til partierne og sagde, den der giver mig et tilbud, der batter i banken. For dem går jeg helt ind for tanken. Og derpå blev reben så sat på auktion. Jens Peter, Jens Peter, fik tilbud fra Skytte. Men se, der er bare det gale ved de radikale, at de går sgu altid og peter. Og Venstre bød mere, for de ved, at det er dyrt med reklame, især i tv. Se, der skal brøre, nu higer og søger de andre partier efter stjerner, der er kendt fra tv og har hjerner. Og det kan man godt sige, det er lidt svært. Ja, der er Svend Petræersen, men han er desværre sådan en lidt poppet og selvsikker herre. Ja, så er det bedre med Fabricius Bjerre, men han er måske lidt for vag og generet. Men Jens Peter, Jens Peter, han fører med 500 meter foran Leisner den smukke, der også er en krukke. Men mangler Jens P's kvaliteter, så hvem der bliver valgt, det bliver vanskeligt at se, når vi skal til valg, det vil sige TV.